sådan som det er med blues, så skal det jo heller ikke altid være helt nemt. Så der er også en lidt svær bas, som spiller det samme som klaveret gør. Og lige nu kan jeg bare lige spille igennem, før den siger. Over for første vej. Så vi laver den der rundgang, der er igen. Så den siger første bånd, første finger, så løfter du fingeren på anden streng, og så sætter du din finger ned på tredje bånd på anden streng, og så løfter du fingeren igen på tredje streng, så kan du spille et løs streng, sæt fingeren på det første bånd på tredje streng, og løft igen, spille løs tredje streng igen, og så spille med finger 3 igen, hvor du spiller, nu hvor vi tilbage igen, spiller tænder finger på tredje bånd på anden streng, og ligger den løs anden streng igen. Så den siger, første bånd, første streng, løs på anden, tredje på anden, løs på tredje streng, første bånd på tredje streng, og så tilbage igen, løs på tredje streng, fingeren på anden streng på tredje bånd, og løs anden streng, og så starter man på igen. Så den siger, det var F-rundgang for F-akkorden. Nu spiller vi for Bes-rundgang. Og det hele, det er lidt sjovt, fordi du skal bare rykke det hele en gang ned. Så vi starter på anden streng første bånd. Så lige ned på tredje bånd. Og sætter lever løs streng på tredje bånd. Sætter en finger på tredje bånd på tredje streng. Så laver vi løs fjerde streng. Sætter en finger på første bånd på fjerde streng. Og løs, for nu skal vi tilbage igen, så løs. Og så tredje bånd. Tredje streng. Løs. Og så er vi tilbage op ved 1 igen. Vi kommer ind i 4. takt. Så den starter fra, så den siger bare det samme. Og det spiller man også 2 gange, så man spiller 2 gange med F-rundgangen, så spiller man 2 gange med B-rundgangen, og det lyder sådan her. Vi går videre til B-stykker, hvor man i de første 2 takter spiller F-akkorden igen, som starter helt op på den øverste streng. Så kommer lige den tricky, som der også gør de andre, hvor at den i 3. takt i B-stykket laver sådan med 2 akkorder ind. Der er nemlig et C, hvor du spiller halvdelen af C-rundgangen og halvdelen af B-rundgangen, som vi prøvede før. B-rundgangen kan du godt huske, det var på 1 løs på 3. streng. Men vi starter lige med C'en først, som ligger lidt anderledes. Der starter du nemlig her på 3. Og så løfter du ned på den på 3. bånd på anden streng. Og så ned på 3. bånd første. 3. streng første bånd. Løs 4. streng. Og finger på første bånd på 4. streng. Så den siger 3. på anden streng. Først på 3. streng. Løs på 4. streng. Første bånd på 4. streng. Bam. Og så ned og lave bisset igen, halvdelen af bisset, fra anden streng, første bånd. Så C. Nu vil det give mening, og så tilbage og lave F. Og ellers så bare se videoen igen og øve dig, og bare frem og tilbage, hvad det du har lyst til. Og ja, lige til slut, så skal vi faktisk alle sammen spille et F. Så du sætter her fingeren på tredje bånd på tredje streng, når klaveret lige har lavet en bam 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 bam. Så spiller alle sammen til sidst. Men det skal vi nok fortælle dig. Prøv at se videoen igen, så finder vi ud af det.